godt op på sofaen. Det er der udenfor, jo. Så er vi klar. Ja. Hvad skal det? Rolling. Okay. Hvor ruller vi hen? Dig som bestemmer det. Du Ah, okay. Kan du ikke lige fortælle om vores tur indtil nu, og de, hvad kan man sige, det har kørt? Jamen, vores tur fra København er gået rigtig fint, indtil vi kom til Sao Paulo. Så var der cirka 1,5 times pause, eller forsinkelse på flyet, hvor vi i starten bakkede mere, end vi kørte fremad, og når vi så kørte fremad, så kørte vi langsommere, end jeg kunne gå på mine fødder. Og da vi så skulle både let og landet, så var vi lidt i tvivl om han nogensinde havde prøvet at flyve før. Men vi kom ned i Ciudad del Este, og da vi så kom der, så var der ingen taxa til os. Og der var heller ikke nogen, der kunne køre os ind til byen, og der var 30 kilometer. Så havde jeg sådan et nummer, så ringede jeg efter en, som min kone eller piger har brugt. Og da vi så ringede, så fik vi 2 andre taxichauffører på nakken, fordi han ikke måtte komme. Så han ringede til ham, og så fik vi, så kom de op og skændes. Men så tog vi med 2 andre taxaer ind til Ciudad del Este, og så var Arnbjørn bange for, at vi så skulle møde ham der, som egentlig som jeg havde lovet skulle køre med os. Så gjorde vi det. Og så mødte vi ham. Og han havde en kniv i hver hånd. Og han en kniv i hver hånd og en pistol i en anden. Og han læste i bogen uden sider. Og hvad gjorde vi så bagefter? Nå ja, så var vi på hotel og få dejlig mad. Fantastisk mad på en restaurant. I løbet af 5 minutter fik vi så meget kød, så folk stort set ikke kunne spise op. De kom hele tiden med nyt kød. Alle mulige typer kød. Fra alle dele af en ko og en gris og pølser og jeg ved ikke hvad. Og der var slet ikke tid til at tage mere salat, fordi vi fik så meget kød hele tiden. Taxa fra Ciudad del Este over til... Ja, og så kører vi faktisk. Ja. Det sige. Jeg vil lige sige noget om den taxatur, vi havde derude fra... Hvorfor en? Den der ude fra lufthavnen. Nå, det gik fint nok. Ja, men altså, det var da ikke kørt lidt sådan zigzag med bilen. Lidt hasarderet og zigzag-kørsel ude fra lufthavnen og ind med godt 100 i timen, når de overhældte hinanden flere gange. Men det var jo et spændende og sjov tur. Det var jo ligesom at være en lille dreng igen, ligesom når du kører i rutsjebanen og sådan noget. Det var udmærket. Og nu skal vi så i dag, så skulle vi fra Brasilien og så over til Paraguay-siden igen, som egentlig gik okay med almindelig bus. Problemet var bare så, når vi så kom fra Ciudad del Este til Encarnación, som vi er i nu, at så var der ingen bus videre. Alle havde fyldt det, og så var der en, der havde 3 pladser, som han så gav væk til andre, fordi der var alligevel ikke nok til os. Og så havde vi valget mellem at tage en taxa, som var Håkons idé, eller finde ud af, hvad det kostede med at bo på hotel. Og så fandt vi ud af, at det var billigere at tage en taxa til San Ignacio, hvor der er 150 kilometer. Ja, det er så her vi sidder, end at bo på hotel og overnatte der. Så lige nu, der sidder vi 5 mand for anden gang på turen i det, og som er ulovligt i en taxa. Og sidder, jeg tror ikke engang Ronald sidder med rumpen nede i sædet, han sidder halvt oven på Joachim. Og nu skal vi så køre 150 km sådan. Og Arnbjørn har den gode plads. Ja, det var kravet. Det for at forhandle mig plads. Det var kravet for, at han ville gå med til det, fordi vi skal jo være enige. Så nu kører vi 150 km i en taxa for 400 guaraní. Og vi skal jo være fleksible, har vi sagt. Som er 400, det er 500 kroner. Ja, okay. Tror jeg. Hvad? Nej, det er ikke helt forkert. Hvad skal vi så opleve? Jamen nu skal vi så bare frem og have indlogeret os i mit hus. Og så tror jeg, vi skal hilse på nogle af dem og have noget dedere, noget te, noget vi drikker, og så skal vi ned og spise noget mad i byen. Og så fra i morgen, så bliver det Adventure Hohensen, hvor vi skal ud i junglen og på krokodillejagt og slangejagt og ud og holde nogle møder. Og snakke med kristne og ude og besøge en kristen borgmester, som har en kirke ude blandt de fattige.
Og vi skulle ud og besøge en tidligere angrebslysten mand, der skyder efter folk og hakker i hans egen familie med en machete, men som nu er blevet frelst. Og så skal vi spille noget fodbold og noget volley, og garanteret også bede for nogle syge og prædike lidt og så videre. Og så er alt det uforudsigelige, som ellers dukker op, som altid dukker op, når man er i Sydamerika. Yes. Var det det? Ja, var det ikke det indtil videre, men fortsættelse følger. Der går hverken mindst 3 dage, før jeg går ud i det resten. Jeg holder mig på... Lyd og sådan noget. Der er masser. Okay. Jeg har dem jo. Jeg var lige fedt, den der stolt der. Okay, du kommer bare. Ja, så står vi faktisk her i Paraguay i hjertet af Sydamerika. Og det der, det er mit hus. Jeg elsker at være her. Jeg bor her ikke fast endnu, men målet er, at vi skal bo herude som familie om 1,5 år. Fordi vi elsker Paraguay, vi elsker slangerne, vi elsker alt kryb, vi elsker varmen, men allermest så elsker vi at hjælpe folk og møde folk og være en del af samfundet herude. Der er rigeligt at lave til resten af livet, så hvorfor tage hjem til Danmark? Og jeg bor så lige herinde, der har vi købt et hus for den nette sum af 150.000. Næsten det samme, som det koster i Danmark, eller hvad? Væsentligt billigere herude. Også billigere at leve på alle områder. Ganske pænt, synes jeg egentlig. Det skal selvfølgelig repareres lidt. Det er ikke noget, vi behøver at gå så meget igennem. Men når vi nu ikke bor her, så har vi også for at hjælpe nogen, så har vi bygget 2 værelser ude bagved, sammen med et køkken. Og så har de et bad også, og det bruger de. Og de bor her så gratis, mod at de så passer huset herude. Når vi nu ikke er her, indtil vi nogle gange bor her, så har vi lavet en aftale, så skal de måske nok flytte, fordi så bliver vi flere mennesker. Og de bor så her, og så har vi haft en lokal til at lave huset. Jeg vil ikke nævne, om han var kristen eller ej, men det er i hvert fald noget markværk, han har lavet. Så det er faktisk sådan, at der er 2 revner på begge sider af det, han har bygget til. Så det skal jeg have lavet af en anden. Titlen kristen kan man ikke altid... Det er jo ikke altid nok til, at alt bliver godt. Vi skal også udvikle os og blive lige Kristus. Men heroppe der er der en kæmpe revne. Det betyder, at hver gang, når de bor her, så regner det ind. Og når der regner herude, så regner det. Når det er aller værst, så kan du ikke se 1 meter frem. Og så bliver der altså vådt indvendigt, så det skal vi have lavet rimelig hurtigt. Så der har jeg fået en anden til det. Og lave det. En også sådan selvgjort, der kan det hele. Sådan en fyr, som tager ud i junglen i en 6-7 dage overnat og siger, at Gud passer på mig. Og så hopper han ellers ud i mudder, hvor slanger og kryb og det hele er. Han kommer hjem hver gang. Hey, kan du ikke vise de der edderkoppehuller, vi fanger? Nå jo. Og så var jeg jo så naiv at tro, at jeg ikke havde edderkopper her i huset, altså fugleedderkopper. Jeg tror, det var i forgårs, der fandt vi 2. Og det er bare sådan et lille hul som det her. Der fandt vi en stor, fed
fugleæderkop, som vi fik trukket op med en snor og et stykke tyggegummi. Den bliver sur, når der kommer tyggegummi ned, så bider den på, og så trækker man den op. Og så viser man den frem, og så slår man den ihjel. Jeg skal lige fange med tænderne. Ja, men det er det. Står lige der. Har vi arbejdet på motorcykel? Mulle. Ja, hvordan gør du også med en der, Bjørn? Hvordan gør du også med en der? Det er noget mærkeligt noget. 5. 1000, nej det bliver nok lige godt 3000 per motorcykel, det er 125 kubikker, og vi skal ikke have kørekort til den eller noget som helst, så vi overvejer bare at købe den her nu, for vi have noget at køre. Ja, men det kunne jeg stå med. Ja.
dit forsvar. Jeg skulle lige prøve og så svinge den rundt i svingen her, så vi fik lidt mere fart på. Det er lidt kraftigt, jeg lige har regnet med. Så det er faktisk over den der lille sving der? Ja, det er lidt sjovt også. Det er vi ved at være på alle sammen efterhånden. Ja, ikke bare svært. Og vi er jo eneste. Og det er ikke blod. Det er lidt blod og lidt... Det er fordi mangler stadigvæk kroner, hvorfor står man der finder? Nej, det er Thomas, vi mangler. Thomas, hvad skal vi nu?
besøge ham, der før hed Machinemanden, fordi han hakkede folk. Ham, som er blevet frelst, så vi skal køre ud på jungleegnen, hvor der godt nok er veje og sådan noget. Men han har ryddet noget jord ude i kanten af junglen, og der bor han. Så han skal ud og søge. Ja, men her til det. Bare lige så I, nu skal, hallo, bare lige så I ved det, hvis det begynder at regne her, eller optræk til det, så skal vi spænde ud på motorcyklerne og køre tilbage, fordi ellers så kommer vi ikke tilbage. Så kommer vi til at sove herude ved ham machetemanden i kanten af junglen, fordi jorden er håbløs at køre på de første mange timer efter det har regnet. Ligesom at køre på våd ler. Og så skal vi være hen. Men nu tager vi chancen, så går vi hen og besøger ham. Vores flinke mand, der engang har været den, der hakker i folk og skyder efter folk med en machete. Så skal vi ikke bare gå derhen af? Ja, han er jo dejligt frelst nu. Ja. Og har en kone og 2 børnebørn, som bor her og er begyndt at dyrke jorden her. Det var helt dækket til før, og det hele var forfaldent. Og så begyndte han at, der kommer han der, så begyndte han at dyrke jorden, så nu holder han det ved lige. Han vil gerne vise os alt det, han har fået lavet, siden han blev frelst. Kommer han. Hola, señor! ¿Cómo está? ¿Tu hermano? Sí, mis hermanos. ¿Todo? Sí, todo. Casi hay un joven también. Claro, hermano. ¿Y todos son cristianos? Sí, todos son creyentes. Sí, sí. Buena, hermano. Al Señor. Håkan. Hermano, al Señor. Hermano. Joaquim. Al Señor, hermano. O Ronald. ¿Quién es lo que hablan castellano? No, él habla un poquito y entienden un poquito todos. Oh. Pero no habla guaraní, imposible. ¿No con castellano? Sí, castellano un poquito, sí. Algunos, pero no mucho. Y él, Anbjørn. Anbjørn, Håkan, Joaquim o Ronald. Uno lo que me va a quedar es Joaquín. Sí. Ese es más fácil para mí. Sí, no hay problema. Vamos a llegar. Vamos. Og den der t-shirt, det er ikke den. Jeg tror ikke, hun ved, hvad der står på den. Datteren. Hun er på alder med Emil. Hola. ¿Todo bien? Todo bien, hermano. Mis hermanos están filmando, pero que todos acá son lindos, ¿no? Hola. No mucho, pero así es. Pero yo también. Skal vi lige se, hvor de bor henne først? Carlos, ¿es posible ver cómo vives acá, tu casa? Sí, Vamos ahora. da igual. Sí, está bien. Para vos. Og det her, det er så deres gamle bolig, som de har boet og egentlig bor stadigvæk. De har endnu ikke fået lagt strøm ind. De har boet her altid uden strøm. Han er på vej til at få strøm. Det koster ham cirka 1.500 for strøm. Det har vi fået nogen i Norge eller min mor til at sørge for at betale. Så han kan få lagt strøm ind i huset. Så er der trukket kabler. Todavía no hay electricidad acá, ¿no? Todavía. Todavía no, sí. Todavía. Estoy preparando allá, ahí te voy a mostrar la picada, porque Ja. por acá ni la columna y eso. Ja. Y Her spiser de. Og han, meget af det mad, han fanger, eller det fanger han faktisk. Han tager ud i skoven med hans riffel og skyder bæltedyr og hvad han vildsvin og... Sí. ¿Qué tipo de comida? ¿de comida? No, sí, cuando en el monte. Acutí. Sí, acuti no conozco. El acutí es el que nosotros comemos. Ese, Det er bælte. vaca. Ja, sí, bæltedyr. Ja, sí. Y otros.
Carpincho. Carpincho. Carpincho, det er noget af det mest lækre kød, man kan få. Det er sådan set ahora no me voy más porque hace calor. sí. Demasiado calor para caminar. Det er ikke noget, han har købt eller lavet for nylig, eller fanget, fordi det er for varmt nu. Men Carpincho, det er samme som et flodsvin. Lever i sump. Ese otro armadillo también. Ese que está ahí en el monte donde hay mucho. Sí. Armadillo. Ahora no preparé más porque hace calor. Sí, no hay problema. Solamente para mirar un poquito ahora. Y yo vengo una vez más. Sí, ahora después Sí, voy a preparar. sí. Voy a preparar. Acá cocina, sí. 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 Det her, det er så deres køkken. Bare kom ind og kig. Han er en fredens mand. Vi bliver ikke slagtet. Jamen han er Chialo her, som bliver kaldt Machete-mand. Han er jo vokset op ude i det her område og været det man kalder en form for vildmand før, og alle folk var bange for ham. Og som sagt så skød han efter folk, og faktisk var han nærmest to personligheder. Han så slanger alle mulige steder i loftet og gik amok masser af gange og hakkede i hans kone med machete og skudt efter folk og været ondt ved hans børn. Så blev han frelst sådan der. Og fra den dag, der begyndte han at tage fat og dyrke sine jorder og være venlig. Det var et rent mirakel. Så det er helt fantastisk. Nu bygger han hus, og han er en af de mest trofaste i kirken, og de har startet en udpostkirke herude nu. Så de naboer, der er her omkring, de er også frelst nu. Og en blev helbredt for en eller anden grim sygdom, jeg ved ikke hvad, herude for nylig, sidste år jeg var her. Så skal jeg tænke og sager ude på Bønlandet i Paraguay, ude i kanten af junglen. Det er ret fantastisk, synes jeg. Og de ved næsten ikke engang, hvad det vil sige at lægge hænder på de syge. De gør det bare, at folk bliver helbredt. El más peligroso. Ja, den mest farlige slange. Jeg encontré ahí en el camino. Han fandt en ude på vejen. Den mest, ja. I kanten af skoven. Okay, ja. Oh, grande. Sí. Seguro que tiene, no pesamos, pero tiene 6-7 kilo. Det var vejet en 6-7 kilo, sagde han, den der slange. Okay, ja det ved I hvad, mandariner. De er heller ikke klar endnu, hvis I kan se det. Guayaba. No conozco. ¿Para comer también? Sí, ese es dulce, ahora mío poder comer. Sí? Sí, está todo maduro. Probá un poco ese como de dulce. Ja. Det her, de kan spises, siger de. Vi kan prøve dem. Jeg ved ikke, hvad det er for nogen egentlig. Está todo maduro. Pueden comer det. Ja, prøv at spise en. Así nomás? Así nomás. No, okay. Ja. Den er rød indeni. Så bare spise den direkte? Ja, ja. Det smager godt, mand. Jeg ved ikke, det smager bare super godt. Muy rico. Dulce de guayaba, ¿conoces? Sí, conozco. Demasiado rico. Sí. Meget, meget sød. Hold da op. Nå, det her bliver vi de næste par timer og spiser frugt, fordi det er da helt vildt gode. Er I god, Joachim? Jo. Ja. Espresso? Sí. Ja. Det her, den her brønd hernede, det er der, de henter vand, og det er det, de drikker. Og jeg har været ude mange gange. Jeg drikker også vand herfra. Jeg har aldrig blevet syg af det. Ese tomamos. Es posible tomar así nomás. Sí, así, natural. Sí, natural, ja. Det er helt naturligt vand, som bare kan hælde op og drikke. Det ser ikke så lækkert ud, men det er fint nok. Jeg har aldrig blevet syg af det. Er det bare en naturlig kilde, der kommer her? Ja, der kommer en kilde. En arroyo. Den går dernede. Acá la varoba alguna vez, se. Derhenne. Kommer den herfra? Ja. Herhenne, der... det ser heller ikke specielt lækkert ud, men her vasker de faktisk tøj. Som sagt, så har de jo hverken... de har jo ikke rindende vand, de har ingen vandhane. Så jeg kan prøve at se herovre, der har de noget tøj liggende. Skal lige over her, uden at falde i vandet. Det er her, de vasker tøj, fordi de ikke har rindende vand. Der er ret langt til indlagt vand her. Og sæbe ligger der, og en børste. Så har de et sæt okay pænt tøj, og resten det bruger de herude. Og strømkablet går, der skal de have trukket kabel ind her. Det er derfor, der er brændt af her. Så trækker de elledninger ind til huset. Det han siger, grunden til at han gerne vil have elektricitet, det er for lys, siger han. Nosotros compramos velas para la luz. Ja, lys, fordi de bruger stearinlys herude, og når det er mørkt. Og så samtidig, så den anden grund han siger, det er for at vi kan fryse vand, så vi kan bruge den til at have koldt vand hele tiden. Det er de to grunde til, at han vil have strøm ind. Ikke, der er ikke noget med fjernsyn eller computer eller noget som helst. Det er bare for, at jeg kan få koldt vand
isklumper til mit vand, og vi kan i stedet for at købe stearinlys, så kan jeg få lys i huset. Det er de 2 grunde til, at han vil have trukket et kabel ind her. Ja, du gør. Han vil gerne have, at der kommer lidt regn, fordi det er så lummert og varmt lige nu. Så kommer der en lille skølle. Kommer lidt så til eller hvad? Ja, det gør der måske. Det kommer herudefra, tror jeg, hvis der kommer noget. Jeg tror ikke, det er så meget, der kommer. Nej. Ellers så sover vi bare herude. Ja, det er bare det. Når det regner herude på en søndag, så kommer de ikke til gudstjeneste. På grund af, at de ikke kan køre her. De kan simpelthen ikke køre. Så har de lidt dyr, og de har garanteret også en gris eller et eller andet sted. Det plejer de at have. Se. Tiene también el chancho todavía. Han spørger, om jeg kan huske ruten stadigvæk herude til. Jeg var her for godt et år siden sidst, da vi var herude. Så det kan jeg sagtens. Vi kom alle sammen helskindet herude, uden at styrte, selvom Arnbjørn var lige ved at lave et eller andet meget vildt. Men det var med vilje. Han kalder det en gave for Gud, siger han, fordi før jeg blev kristen, der havde jeg ingenting. Og jeg havde ikke råd til noget som helst, og lige pludselig har Gud gjort ham produktiv, og han har velsignet de ting, han har lavet. Han sælger de største vandmeloner og de største løg ind i byen og alt muligt andet. Så Gud har velsignet ham, så han har penge, så han har lige pludselig fået råd til at bygge tingene op. Så han har ikke råd til at lægge gulv endnu, men det er planen, at når han så får solgt næste ladning herudefra, så begynder han at købe fliser ind til. Det er madera nu. Ja. Han skal ikke have glasruder i, og det er der også rigtig, rigtig mange, der ikke bruger. Det eneste, han bruger, det er sådan nogle træklapper, de kan lukke for, når det blæser for meget. Men det her, det er trods alt tæt. Altså, de kommer jo fra et hus, som... Ja, hvis du sidder på toilettet, så kan du se ud, altså selve huset, hvor I sover, der kan du også nyde naturen, mens du er inde på værelset, så utæt er det. Sommer og vinter. Om vinteren kan der være ned til et par grader. Ja, det her hvor vi sidder, der har de boet i over 20 år, og det ejer de. Inklusive de marker, som han har plantet til. Hende datteren, det er egentlig, det er ikke deres, de er bedsteforældre. Moren arbejder egentlig i Buenos Aires, fordi der ikke er arbejde til dem her. Og i Argentina bliver de sådan set betragtet som andenrangsmennesker. Så hun bor her, og lillesøsteren bor normalt også her. Ved deres bedsteforældre, så passer de på dem. Lige nu, der har de skolefri. De har skolefri hele december, hele januar og indtil 20. februar. Ja. Kirken her, de har herude, den har pt. 7 medlemmer. Kirken herude? Ja. 7 miembros acá en la iglesia. Sí. Sí, miembros. Pero ¿cuándo están en cultos? Acá no hay culto todavía. ¿Todavía no hay culto? No hay culto. Pero hay grupos, sí. Sí, hay grupos. Nosotros tenemos ¿Cuántos hay? lectura bíblica el Sí. domingo a las 9 de la mañana. Hver søndag kl. 9 om morgenen, der har de bibelundervisning herude. Derhen, hvor... Nosotros fuimos Se, entiendo. Ja, om søndag aften, så tager de så ind til kirken, ind i San Ignacio, de her 13-14 kilometer herfra, hvis det ikke har regnet. ¿Cuántos hay en temprano domingo a las 9 acá? Ahí donde Sí, nos reunimos. sí. Y a veces nosotros estamos entre 8 og 10 por ahí. Nu 10 personer er de her, der får bibelundervisning hver søndag formiddag, og så søndag aften tager de så til gudstjenester ind. Y hay niños también. Se, ja, der er også børn. Ja. De er rimelig seriøse. Det her, den plante, I har her, det er den der manioca, som vi snakker om, som de spiser herude. Der ligger nogle små nogen herovre.
Det her, men de er jo meget små egentlig. De bliver så skrællet. Der er 2 lag, man skal skrælle af, og så er det den er mere sød end kartoflen, har en lidt anden konsistens, men fuld af vitaminer, bedre end en kartoffel. Og de kan ligge i jorden i årevis og bare blive større og større, indtil man tager dem op og spiser. Super. Jeg elsker dem. Nu filmer jeg. Prøv at starte på samme tid. Er det honning direkte fra bierne? Direkte fra bierne. Malket ud af hver enkelt bi? Det der. Og der kan man se, at der er små sorte prikker. Det kan ikke være mere naturelt. Ja, send nogle bid, så skal jeg lige følge med. Og så skal I for navn, der er lavet en velsign. Alt hvad jeg indtager, det er velsign. Smag honning. Med honning? Wow. Smag honning. det er bare... Skal du have mere honning, Bjørn? Skal lige... Du har ikke spist den op endnu? Nej, jeg har spist meget større stykke end dig. Ja, nej, det gjorde du godt nok ikke. Det var da i hvert fald. Jeg spiser meget. Nej, jeg har kun den her igen, man. Hør. Ja, lille ven. Den har da været 4 gange så stor. Nej, det har aldrig nogensinde været. Ah, det er det. Hold da. Skær den igen med sten og sådan, så det hører du lige. Nu skal du komme her. Det er knuder. Der kommer der. Du er blommer, ikke? Ja, fint. Der er lidt forsinket. Nej, hans ansigt, det bryder sig til et helt andet menneske. Det er meget klogt, synes jeg. Du bliver helt andet, når du spiser den der. Det er sådan lidt en nårsår-ting, den der. Det er sådan lidt en nårsår-ting. Jeg har 2 bidder igen. Ja, det skal nok... Prøv lige at forklare til kameraet, hvad det smager af. Sig nu, hvad det er, du spiser. Jeg spiser jo ost med honning.
guarani eller paraguayost med honning. Hjemmelavet. Det er som man fik i en sej svamp. Lidt gummiagtig svamp. Sådan flot at stå ude i det der skur. Og det er varme lugt. Det lugter gammel ko og gammel mælk. Kustal. Ja, det er også det er godt. Det er fantastisk godt. Ja, det er det honning direkte presset ud forbi her. Jeg fatter ikke, du skal til stykker på den, man, eller bare ned med det. Jamen, helt slut med en ramme, man ikke. Så tænker jeg, halvt brækker mig i hvert fald. Jeg synes, den kuttmand først kommer efter det. Rigtig for alvor. Når man lige har fået det der værste syre smag af. Det der virkelig, det der syre. På, der kommer flere ned, eller? Hvad var det, det var? Kæft fruit. Mango. Det er mango. Det er mango. Kom lige styrte ned. 300-400 gram. Op der, eller hvad? Der er åbenbart en mango der. Ja, hold da fast, ikke? Så det lyder godt nok ikke særlig rart. Jeg synes faktisk, det er lidt varmt i dag. Det er overvarmt i dag. Ligesom at være i en ovn på 200 grader. Både inde og ude og på toilettet og under bruseren, uanset hvad man laver. Jamen, han ligger og snorker inde på sengen. Helt tiden. Og Rune og Joachim ligger også derinde, og alle har der bare lidt halvvarmt. Hvor kan det her vand ikke trænge udenfor på huden og køle mig af? Det er Thomas favoritbeskæftigelse lige nu. At drikke koldt Debré. Det er for varmt at drikke. Jeg sidder her på terrassen her, men det er en lille smule varmt her nu. Det kan jeg nok ikke se. Og så er musikken derovre og spiller stadigvæk. Og jeg har egentlig spillet hele dagen faktisk. Stort set. Jeg går lige ind og filmer de andre herinde. Her har vi Amjørn, han ligger og snorks over her. Nu har det også varmt. Har vi Ronald, han har det også varmt. Hvad? Har vi Joachim, han har det også varmt. Vi har det alle sammen varmt herinde. Der er god temperatur her. Vores idé, det er sådan set at hjælpe folk fra og ingenting at have, eller til at have et respektabelt liv, hvor de er i stand til at føde sig som familie, og klare sig på alle områder, og også er i stand til at give videre til andre. Det er derfor, de her 10% er der. De 10% skal gå tilbage til at hjælpe andre. Det er et uomtvisteligt punkt i det, vi laver. Det er, at når de bliver velsignet, skal de også velsigne andre. Så det er en del af det, vi gerne vil køre videre med herude, og også gerne videreføre til andre byer og områder. Fordi det kan køre her, og specielt hvis vi er her, og det kan så også køre i andre byer. Og udover det, så handler det for os om
udover at hjælpe mennesker på fod igen og leve et respektabelt liv. Og så handler det også for os at gøre, som det står i Bibelen, det er at prædike evangeliet, der hvor det ikke er blevet prædiket endnu, hvor der er en masse ufrelste, og der er en masse områder herude i bondesamfundet ude, der hvor der stadigvæk er lidt jungle, hvor de også dyrker jorden, hvor folk ikke har mødt Gud endnu, og tage ud der og starte nogle grupper, som på et tidspunkt bliver til menigheder. Prædike evangeliet, og prædike evangeliet for mig betyder at fortælle, hvem Jesus er, og de tager imod Jesus, og det betyder også at lægge hænderne på de syge og se, at der faktisk sker mirakler. Rent praktisk og prædike evangeliet, det komplette evangeliet er både at prædike, men også at se Gud rejse mennesker op fra sygdomme og fra dødslejer og alt muligt andet. Det er ufattelig nemt at prædike evangeliet for en mand, der er blevet helbredt. Så det er de ting, vi gerne vil lave ude, og det kan vi bruge resten af livet på, for det er rigeligt at lave herude. Sabemos, Padre, que hay principados, Padre, que hay fortalezas, Padre, nessa cidade, Senhor.